efter jeg lige hopper ud i vand, så skal du bare starte med at svømme. Nej, du skal bare svømme her til start med. Så filmer jeg så. Herfra. Ja, og der svømmer jeg ned i bunden imens. Ja. Du vender bare derhen og kommer tilbage igen, og så laver vi sådan en hurtig en bagefter. Godt nok, jeg hopper bare ned i bunden nu. Så når jeg er kommet ned i bunden, skal du bare starte med at svømme. Du skal nok svømme med. Ja.